chock-a-lock, chock-a-lock. Er der bare fest med at blive? Heroppe kan vi alle lide. Chock-a-lock, chock-a-lock. Det er chock-a-lock. Jens, er du træt? Ja. At holde mand. Hvad har du lavet, Simon? Kæft for dig. Hvor er det, det kommer over. Ja. Den jo for helvede. Jo, men. Jamen, hvad? Ej. Kør selv. Sådan. Rigtig sød! Kom nu til det! Fucking idiot! For satan da. Gud da, prøv lige at høre her. Vi skal blive ved med at spille fodbold derinde. Vi skal ud over kanterne, fortsætte med at passe på derude. Alle de indlæg, som Valde får slået derude, og I lige. Vi er nu bare ved derude. På et eller andet tidspunkt, så skal vi nok få et prækket ind derinde. Kom nu bare i løbet, tro på det, ikke? Hey!
Nej! Satan! Sådan! Hvor er det lækkert, mand! Hvad er det der? Så står den bare. Hey, bare fortsæt! Fuldt op! Hvad er det, der er mål? Kom, kom, kom! Kom, se hvordan han står klar til at skyde. Ren rundt som et løvende ud efter sit bytte. Og målet det direkte mål. Desværre. Den gik spil. Nej, det gjorde det ikke. Nej. Tak skal du have. Tillykke med det. Tak. Solid indsats i forsvaret, jo. Det er dejligt i dag. Lækkert. Sådan, mand. Sådan. Oi. Coach, han. Det er Ja! Dos, rev, fio, femo, sexo, syvo, otto og så videre. Det er noget meget nyt land, det var der for Torsinger. Hey, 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 vi har nakket dem, ja, vi har sku
bliver det dejligt, det her. Kammerat. Jamen, jeg har det. Jeg filmer jo. Det må være fucking lortet. Your way and the vibe is feeling strong and what's small turn to a friendship turn to a bond and that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first then the line will never be crossed, established it on our own when that line had to be drawn and that line is what we reach, so remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through you were standing there by my side. Gonna be with me for the last.